Nøglen igen da. Nej. Lidt. Tror du ikke, vi skal det? Jeg tror, du skal skrue nøglen en gang til. Vil du ramme den også, og den skruen så? Brug begge hænder så. Det er bare godt. Det er han der. Sådan, der er verden! Og så op i skålen. Op i skålen med det. Nå, skal vi finde nogle flere? Nogle flere skruer. Er I ved at skille den ad, Johan? Det er den skrue der, vi skal have. Den stram. Den tager vi lige sådan der. Så kan du tage den. Begge hænder. Begge hænder. Brug begge hænder. Utroligt, hvad man kan som 2-årig, hva'? Ja, 2,5 år. Det kan man skille en video ad. Kan du tage skruen med fingrene nu så? Prøv med den anden finger. Er det ikke lettere? Nej, du skal lige have skruenøglen igen så. Det er jo skruetrækker, ikke? Er det fedt? Hva? Du er god til det, jo. Er der sådan lidt mekanikerpotentiale over dig? Jeg skruen, tror jeg, med fingrene. Kan du ikke nu? Ja, det tror jeg. Nu falder den ud. Ja. Nu må du løfte den op, og så over i skålen. Nå, Johansen. Hvad skal vi så have pillet af her, tror du? Jeg kan se, der er nogle skruer her bag. Der sætter vi faktisk en god en der. Den der, ikke? Kan du lige tage den? Hov. Brug begge hænder. Det er nemlig. Det er sådan noget, en dreng ved, hvad vej man skruer for at løsne den. Simpelthen sådan noget, ja. Man bare ved. Ja. Der var den, han. Kan vi se op i skålen med den? Nå, kan vi se, om den snart løs? Ej, skam vi ikke kan tage den af nu, hva'?